Hej, mit navn er Andrea. Jeg er elev i Marketing Rødovre og står i bolig til hverdag. Derfor har jeg valgt at lave min salgsfremmende udstilling i samarbejde med Bodum. Derudover i samarbejde med Bodum har jeg også lavet en konkurrence, hvor jeg fik lov til at få en præmie, jeg kunne uddele til vinderen. Igennem den video der vil jeg primært fortælle omkring, hvordan leverandørmødet gik med Bodum, og hvordan det var at have en professionel til at stå og forklare omkring mærket. Derudover så vil jeg også rigtig meget om historien, hvad deres miljøtag er, og det var rigtig fedt at få lidt mere indblik i, hvad Bodum er som mærke. Vi startede med at høre om den første kaffemaskine, som Bodum udviklede, og hvordan de har videre udviklet på den til at gøre den klar til de moderne hjem. Det var rigtig fedt ud over det at høre omkring alle de bønner, de har, hvor de får deres bønner fra, og hvordan man kan bruge bønnens fulde potentiale. Vi er igennem 4 forskellige brygningsmetoder, og det var rigtig interessant at komme nærmere på, hvad kaffe egentlig er, når man kigger på det som en helhed. Derudover, da vi kom til omkring Bodums historie, der hørte vi meget om, hvem er Bodum, hvor kommer de fra, og alt sådan noget. Derudover kom vi også igennem, hvad deres miljøtag er, og hvordan det ligesom har gjort en forskel, og hvad de gør for at gøre en forskel i verden. Det var rigtig spændende at finde ud af, hvad de ligesom stod indenfor, og det gjorde også, at jeg blev rigtig inspireret til at udvikle min konkurrence på samme måde, så jeg havde deres miljøtag i hovedet. Den primære brygningsmetode, som vi havde interesse i Marketing Rødovre, er stempelkandens. Og det er grundet, at det er primært den eneste kande, vi har derfra. Vi har også en tekande, men det er stempelkanden, der er vores hovedfokus. Derfor gennemgik vi også, hvor meget der skal i forhold til hvilken størrelse af stempelkande det er, men også hvilke der kan tåle at komme i opvaskemaskinen, og hvordan, hvis man smadrer et glas, så man har mulighed for at få et nyt. Nu vil leverandøren fortælle lidt omkring deres miljøtag. Det her plastik kan vi selv producere nede på vores fabrik. Og vi har 100% solceller og vindturbo nu, så vi producerer 100% CO2-neutralt. Så alt hvad vi ligesom bruger energi, det indsamler vi selv, så vi faktisk bidrager mere end vi udtager af ressourcer. Som sagt er stempelkanderne blevet videreudviklet meget på i forhold til, hvad for noget glas og plastik man skal bruge, men også for at få den bedste smag frem i kaffen, fordi der er mange, der mener, at hvis du bruger en plastikkande, så vil det tage smagen på kaffen. Det gør Bodums ikke. De har sørget for, at det ikke er muligt, og som I hørte, så gør de også meget op i at sørge for at producere det så grønt som muligt. Hun viser os processen i, hvordan man laver stempelkaffen, og hvor lang tid den faktisk skal trække. Det viser os på en vægt, som der både havde tid, så hvis man er derhjemme, og det kan være nemmere, hvis man er utrænet i at lave kaffe. Under hele mødet fik vi lov til at smage på alle de forskellige kaffe, som hun stod og viste frem til os, men også de forskellige typer af bønner, som hun havde med. Det var rigtig fedt at høre mere omkring, hvad Bodum er, og hvem de er, men også hvad de står indenfor, for det gør, at man kan have en troværdighed, når man står og snakker om produktet til en kunde. Det er også her, hvor man kan skabe touchpoints med kunderne, og det synes jeg er en rigtig stor hjælp. Alt i alt var det et meget vellykket møde, og jeg var rigtig glad for, at det gik så godt, som det gjorde. Vi var der fra 9 til 9:45, og vi nåede rigtig meget igennem på så kort tid. Vi nåede både at gå igennem, hvordan deres bønner bliver produceret, helt frem til, hvordan vi skal behandle bønnerne, når det er, vi kværner dem, og hvordan man skal bruge dem i kaffe. Jeg så bygget op således, at jeg havde valgt at skrive en introduktion, hvor jeg forklarede, hvad det handlede om, hvorfor det var den her QR-kode, og hvor lang tid ville opbevare folks numre og navne i forhold til at kunne kontakte mig igen, hvis det var, de vandt konkurrencen. Konkurrencen bygget op af 3 spørgsmål, hvor der var 3 svarmuligheder. Alle svarene var noget, man kunne finde på Bodums hjemmeside, og det havde jeg gjort ren og skær for at skabe reklame for dem, nu hvor det var dem, jeg arbejdede sammen med. Det var også lidt omkring brand awareness, jeg trækker ind her i forhold til Bodums historie, men også hvad er det egentlig, de har inde på deres hjemmeside. Derfor valgte jeg også at sørge for at kunne trække en vinder på en måde, hvor ingen blev snydt. Derfor så lavede jeg et hjul, hvor jeg skrev alle navne ind af de 8 deltagere, jeg havde, ud af de 15, som faktisk havde scannet QR-koden, og der fandt jeg så en vinder.